Jeg med til den her video. I dag kan jeg lege lidt her. Sådan her. Den her ulykke. Så 5 timer efter. Så. Jeg håber, jeg synes, det er sjovt, den her video, om det er underholdende. Hvad laver du? Hvad? Ikke noget? Okay, hej hej. I lied. Håber det er en god video. Håber den får en lille bitte smule likes i hvert fald over 100 håber jeg på. Fordi jeg synes jeg har gjort mig umage med den her video. That's it. Så jeg har gjort mig en lille smule. En lille smule. Det har jeg i hvert fald gjort. Dem her tager jeg. Og hvad så mere? Dem her. De er flotte. Nu kommer jeg igen. Den her video, eller der, ikke den her video, men den her bil. Så er den her. Hvad synes I, at jeg skal lave næste gang, hva'? Det er også den her bil. Det er også den her bil. Den her
her bil. Så den her bil. Og den her, den er rigtig flot. En Volkswagen. Og til de 2 sidste på den her video, det er den her. Og det er den her. Okay. Nu er det bare at sætte de her biler herop. At nu skal vi jo sige farvel her til den her video. Jeg håber, I synes, det var en god video. Jeg håber, I synes, det var underholdende. Det er i hvert fald det vigtigste. Om den var underholdende. Måske, eller måske ikke. Jeg ved det jo ikke, før I har bedømt det. Jeg tror også bare, vi slutter videoen af, når jeg lige har sat alle bilerne her op af en række her. Men jeg håber, I kunne lide den her video. Husk at se de her videoer flere og flere gange, fordi så bliver jeg rigtig glad, når I ser dem rigtig meget, og så bliver jeg også helt overrasket, når I ser mine videoer så meget, som I gør. En kørevideo, 2383 visninger. Altså, det er helt vanvittigt. Jeg synes, det var en god video, og hvis I godt kunne lide den her video, så håber jeg, at I vil smide den et like. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej!